Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med IP Nordic, Borgen Shopping og Brugsen for Altså Sundeved, samt Nova Data, Ny IT, Langenberg og Byrå. Det er kun et år siden, at byrådet besluttede, at der skulle være to private aktører på ældreområdet, som man kunne vælge imellem ud over kommunens eget tilbud. Men den beslutning den blev ændret på det seneste byrådsmøde, hvor et flertal bestående af Socialdemokratiet, Dansk Folkeparti, Slesvigsk Parti og Fælleslisten besluttede, at der fremover kun skulle være én privat aktør. Det har fået Venstres borgmesterkandidat Ellen Trane Nørby til at sige, at Socialdemokratiet fuldstændig prioriterer forkert på ældreområdet. Jamen, vi synes, at de ældre er gamle nok til at bestemme selv. Og vi synes sådan set, at vi skal være en kommune, hvor der både er tryghed og værdighed i den ældrepleje, som vi tilbyder. Og det betyder rigtig meget for et ældre menneske, at man selv kan få lov til at træffe valg, også i den sidste tid af ens liv, om hvem der skal komme i ens hjem, tage sig af den praktiske hjælp, tage sig af intim pleje. Noget af det, der, hvor man kommer virkelig tæt på. Og der synes vi ikke, det er okay, at Socialdemokraterne sammen med et flertal nu reducerer de ældre medborgere i Sønderborgs muligheder for at kunne bestemme selv i alderdom. Men det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at det også var et dyre tilbud, som den anden private udbyder kom på bordet med. Er det her ikke også handler om økonomi i en kommune, der skal spare? Jeg mener sådan set, at det handler om at bruge pengene ordentligt. Det handler om at prioritere kernevelfærden, og jeg synes, Socialdemokraterne prioriterer forkert, når man fratager vores ældre medborgere det frie valg på ældreområdet. Og det er jo knap 400 mennesker, der nu oplever, at den hjemmehjælper, som de kender, den relation, de har til Danske Diakonhjem, den skal lige rives op med rode, og de har ikke længere valgmuligheden. Og sammenlignet med, hvad vi ellers bruger penge på her i kommunen, så synes jeg, at det er en forkert prioritering, at man ikke vil bruge de 2,7 millioner kroner om året, som det koster at sikre reelt frit valg for vores ældre. Altså de her 6 år, vi taler om, kontrakten løber 16 millioner i alt. Det er jo en færre penge, end vi kommer til at bruge på Tour de France den ene dag, det kører igennem Sønderborg. Så er vi altså nødt til at insistere på, at der også skal være værdighed i ældreplejen i Sønderborg. Borgmester Erik Lauritsen har tidligere udtalt til Sønderborg Nyt, at han medgiver, at der har været en aftale om, at der skulle være to private aktører på området. Men at nu er der fremover én aktør. Målt på de parametre, som kommunen lægger vægt på, så er kvaliteten god og prisen billig. Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med IP Nordic, Borgen Shopping og Brugsen for Altså Sundeved, samt Nova Data, Ny IT, Langenberg og Byrå. Udviklingen i telebranchen den går så hurtigt, og derfor giver det ingen mening at binde sig i flere år. Jeg hedder Uffe, og jeg er IT- og kundecenterchef i IP Nordic. IP Nordic. Erhvervstelefoni uden binding. Bestil et teletjek i dag. Psst. Vidste du, at danskerne i gennemsnit spiser kylling en gang om ugen? Derfor giver det god mening, at månedens kub af 1 kilo kyllingebryst eller inderfilet til 49. Der er også 12 Carlsberg eller Tuborg eller 18 Coca-Cola til kun 54. Mars, Snickers eller Twix til en 5'er. Og Rynkeby Juice, drik eller blandet saft til en 10'er. Vi ses i Superbrugsen, Kvickly, Fakta og på Coop.dk.